Kærlighed. Jeg har set dig før, som lille. Det bedste, du kunne gøre for Jesper, det er at forlade Iben så hurtigt som muligt. Drømme. Kan vide, hvordan det føles at få halvt skåret over? Intriger. Er du sammen, Elske? Hvad fanden foregår der oppe i hovedet på dig? Du holder fingrene fra Jesper, har du forstået? Jeg har slået hende ihjel. Jeg tænkte på 60-40 til dig, og så stillede du kautionen. Oliver, for fan. Ligner en, der har røv i begge ender. I kan vel enes? Ja, indgå et kompromis. Kunne vi eller ej? Det er sindssygt hysteriske kvindemenneske, hvor hun kommer her og bestemmer det hele. Jeg vil gerne tilbyde dig et job i min forretning. Det kommer lidt pludselig, jeg ved ikke rigtigt. Altså en skrubforvirret ung pige, som tror på ånder og mirakler. Jeg ved ikke, hvad hende kan man da ikke tage alvorligt. Så vidt jeg havde forstået, så havde patienten utryggelig frabedt sig at blive medicineret. Pøllemanden, kan jeg få 2 selvdøde indianer i brødkister? Altså, hvis den næste koncert, den giver et ordentligt overskud, så... Men vi har ikke nogen kapital, Oliver. Jeg har da et par tusind i kontanter. Det er da ikke helt lovligt, hva'? Det er der sgu da ikke nogen, der finder ud af. Jamen, du er da tydeligvis interesseret i ham, er du ikke? Ved du hvad, du skal lade være med at stå og udspionere folk. Det klæder dig rigtig meget dårligt. Jeg gider ikke høre mere på dit nøjagtige fis. Jeg gider ikke. Jeg prøver bare at sige, at jeg elsker dig, Oliver. Hvor er det bekvemt for dig med 2 kvinder på en gang, var? Du er syg. Elsker du mig, Jørgen? Jeg er ked af det. Min mand er morder, jeg har lige aborteret, men jeg skal ikke være ked af det. For vi skulle da venner for helvede. Jeg bekymrer mig sgu da om, hvad du render rundt og laver. Lidt for meget. Så far, ikke 8 år mere, hvis du skulle have glemt det. Oliver, I forventer at blive behandlet som voksne, men I opfører jer som børn. Hvordan har du det med, at jeg bare sådan kommer brasen ind i dit liv og fortæller, at jeg er din mor? Hvordan var det at være sammen med sådan en rigtig rutineret lækker fjarpe der? Sådan er det jo ikke. Selvom jeg alle sammen går og tror det. Hvis jeg kommer i fængsel, vil du så vente på mig? Far, du kan sgu da være ligeglad, ikke? Ja, men jeg vil ikke have ham som en kammerat. Jeg vil have ham som min kæreste. Elsker du mig ikke mere? Jeg er nødt til at slå op med ham. Jeg har ikke noget mod kvinder, det er ikke det. Jeg har selv tænkt mig at tage en kvinde med til Stockholm. Kan du være parat til i morgen? Og rejse? Ja, lille frøken Dyr, vi er ude at pakke. Selv, Kjeld? Du skal bare vide, at hvis du sender Sofie til København, så sender du Oliver med. Og så ser du ham måske aldrig mere. Vent på, hun langsomt forsvinder fra os. Sofie, hvad er det, du prøver at fortælle mig? Det var mig, der satte ild til Niels Blaus pølsemor. Strandcaféen brændte ned til grunden, er det det, du vil? Er det så skidt? Det er lege amatørpsykolog! Er du med? Gør dig udenom! Og så hældte jeg bare benzin ud over. Jeg kan måske komme i fængsel, Oliver. Sofie, du tager mig overhovedet ikke alvorligt. Det klarer du helt fint selv. Du ved, hvad jeg hedder, men jeg aner ikke, hvad du hedder. Jeg hedder Gertrud. Gertrud? Okay. Ja. Har du ikke lyst til at sætte dig lidt ned? Jeg er gravid. Nå, men det var vel også, hvad du regnede med, ikke? Ja. Hvad så nu? Far. Jeg tror ikke, sur er det rigtige ord. Prøv med vred. Eller rasende. Har du forfalsket min underskrift? Det var jo ikke meningen. Hvad? Altså, det skete bare. Du er sgu da ikke så lidt fræk, hva'? Jeg er gået og blevet mere og mere forelsket i ham. Ved du hvad? Han skulle have et los. Lige. Hvad er det med Henrik? Hvorfor skifter I alle sammen emne, hver gang jeg taler om ham? Jesper, vær nu sød. Jeg har ikke ret meget tid. Det har jeg faktisk heller ikke. Skal vi ikke stå her og skændes, vel? Nej, du gjorde ej. Idioten lever jo endnu ikke. Og nu farer de alle sammen rundt op på hospitalet for at hjælpe ham. Hvad nu, hvis de finder ud af, hvad han fandt? Hvem er far til Clara? Hvis jeg nu fortæller dig, hvem der er far til Clara, lover du så, at du ikke siger det til ham? Jeg er så forbandet vild med dig. Også når du er ædru? Ja. Hvordan ved du egentlig det? Du har ikke mere at gøre her. Der tager du fuldstændig fejl. Jesper, han er også min dreng. Ja, men jeg er hans mor. Jeg hævde ham ud af børnehjemmet, dengang du bare vadede rundt i hastog og fremmede mænd. Hvorfor vil ikke bare have lidt uforpligtende sex? Godt sige dig. Hvis du fucker op med Vibeke, ikke? Så tilgiver dig aldrig! Aldrig for helvede! Hvad er det, du insinuerer? Vi nægtede modtagelse af 2 kvæstede, fordi du havde brug for operationsstuerne til at fylde silikon i på bryster. Så godt. Er det det? Jeg har før påpeget, at de 2 ting har ikke noget med hinanden at gøre. Hvad fanden laver du? Det er Ingrids papirer. Personlige papirer, ikke sandt? Dengang jeg var syg, troede lærerne, jeg havde fået en eller anden meget sjælden virus, ikke? Nu er der en sygeplejerske, der er faldet bevidstløs om. Det er nærmest fantastisk. Du må tale med ham. Hvis du
Må du styre dig? Ved du, og det nytter ikke noget, at jeg siger noget til Oliver, for han gør alligevel, hvad han selv vil. Altså, hvor har du været henne? Hvor svarer du ikke? Det er sgu ufatteligt, at du kan sidde der og nyde livet med Kims død på samvittighed. Jeg har ikke Kims død på samvittigheden. Jeg så, at du talte med Vibeke. Ja, hun stoppede mig. Hvad ville du have, jeg skulle gøre? Du skal holde dig for den åndssvage kæle. Hvad er det? Ja, det er beviset på, at du er en stor løgnhals. Det er altså levnedsmiddelkontrollens rapport, det her. Ja. Peter, for sidste gang gider du godt blande dig udenom. Helene, for sidste gang gider du ikke godt se at få snakket med Robert. Det er vigtigt. Du står her og anklager din egen far for mord. Ikke så højt. Jeg er godt klar, at det lyder absurd. Men Jørgen er den eneste med motiv, og det er altså ham sporene peger på. Ude, Robert. Jeg holder det ikke ud. Altså, knægten er sindsforvirret, og Peter ved jo ikke noget som helst om det her, ikke? Sat til